I den her video vil jeg fortælle om hørelsen. Hørelsen er en meget kompleks sans, og for at kunne forstå de eventuelle problemer, man har rent høremæssigt, er det også vigtigt at forstå hørelsen. Hørelsen er akustiske lydbølger, der bevæger sig igennem vores høresystem. Og høresystemet består af 3 dele, nemlig vores ydre øre, mellemøret og det indre øre. Lyden bevæger sig og bliver opfanget af det ydre øre og bevæger sig så igennem øregangen, hvor det møder trommehinden. Og herefter bevæger lyden sig igennem mellemøret, hvor kroppens 3 mindste knogler er placeret: hammeren, armbolden og stigbøjlen. Og disse 3 knogler fungerer som et vækstangssystem, der skal forstærke lyden, før den sendes ind til vores indre øre, som er også af det, som vi kalder cochlea, og som er væskefyldt. Når lyden sendes ind i det indre øre, sættes væsken i bevægelse, og ligesom bølger, så sætter det hårcellerne, der er placeret i det indre øre, i gang med at bevæge sig, og dette skaber nogle elektriske impulser, som sendes via hørenerven op til vores hørecenter i hjernen.